tilbage i vores cocktail tv-køkken, og vi skal lave en daiquiri. En god gammel klassisk cocktail. Vi har friske limes, vi har sukkersirup, så jeg kan fejle en flaske. Det er ikke Smirnoff, det er bare kogende vand og noget hvid sukker rørt sammen. Så har vi noget sukkersirup i den. Så har vi god Venezuela mørk rom. Pampero Anniversary udgave, ældet i minimum 8 år. Rigtig lækker. Kan også bare nydes helt rent, for det skal være løgn. Så er selvfølgelig cocktailglas. Vi har en masse is og vores shaker. Og det er egentlig det, vi sådan skal bruge i dag. Så skal huske det. Og købe vores glas ned. Så får vi lidt is i her. Så skærer vi vores slimes. 2 stykker. Så skal vi regne med at skulle bruge. Så har vi vores stikker, vores målebær. Vi vil gerne have omkring 3 cl lime. Danskernes smagsløg er, at vi gerne vil have nogenlunde det samme limesaft som sukker. Fordi vi gerne kan give sådan en balance i smagsessensen, eller hvad man siger. Og det tror jeg faktisk, vi har fået med allerede en enkelt lime. Så vi nøjes med at få en enkelt. Og finder vi vores shaker frem. 3 cl lime. Så har vi to cl sukker. Og så har vi en 5 cl lækker Pampero Anniversary rom. Og så er det altså bare godt med is. Vi vil gerne have drinken nedkølet, men vi vil samtidig ikke have, at det bliver for udvandet. Så derfor så får vi godt med is i, faktisk. Så er det bare at give den en ordentlig shake. Og der må man gerne smile og hygge sig imens. Godt humør hele vejen. Og så skal vi huske at smage vores lækre cocktail. Der går vi til. Dejligt frisk. Hvis jeg selv skal sige det. Nu er jeg ikke lige andre gæster til at kommentere på det. Så kan man vælge 2 slags pynt, som vi lige laver her. Og det ene, det er et lime hjul. Og det andet er en lime skive. Nu er cocktailen færdig. Så skal vi se. Man kan altså enten sætte sådan en limeskive på, eller man kan sætte et hjul på. Og jeg synes, at vi tager limehjulet i dens anledning. På forhånd, mange gange skål derude. Cheers! En dejlig daiquiri. Du må gerne tage et lille kig på den, tæt på, hvis det er øster. Skål. Det var ikke lige meningen, og det skulle vi altså heller ikke bruge til noget som helst. Sådan. Det går rigtig godt.